Hvad kan du høre? Ja, hvad? Hvad kan du høre, om den kører? Ja, det tror jeg nok, den gør. Nå, skal vi så ikke spille en bitte igen? Jo, det kan vi godt. Skal vi så ikke bare tage den der Tuxedo? Du mangler det, de hat. Du mangler det, de hat. Du mangler det, de hat. Det gør jeg nok. Du mangler det. God melodi. Don't stop me now. Du er i. Det skal da dig, som er forkert. Det var det godt. Hvad? Hvad pokker der? Hvad skete der? Nå. Ja. Hvad pokker? Hvor er du? Det fik da ikke for lang tid. Ja, jeg vil så ikke huske, hvad jeg skulle sige. Hvor blev jeg fugl af? Fugl? Ja, fugl. Ja, fugl. Ej, simpelthen for dårligt, der sidder sådan en traktør og griner. Det er simpelthen ikke meget. Ja. Jeg har glemt det, bror. Ja, det er 3, måske flere. Ja. Kom i gang. Nej, det er simpelthen for sidste år. Her er en ny sang. Her er en ny sang igen. Mål om hej og... Igen. Ud om højre rammer Jean. Og rammer mig. Nu er en ny sang igen. Hvor for fanden da. I gang. Hvad sagde jeg? Igen. Jeg kan ikke grine på igen, rammer Jean. I gang igen. Nej, ny sang i gang. Ja, i gang igen. Må vi. Ja. Det var da utroligt, at jeg synes forkert, hver gang. Nu er en ny sang i gang. Med hoved om hej og rammer Jean. Ja, I vil jo have mere. Jeg kan ikke se, jeg kan ikke huske sangen. Jeg har aldrig set før. Det bliver med klampen i bund. Gældstå dig om. Jeg kan simpelthen Vel, jeg kan se tilbage. på hyldende hen. Melodi. På et lokalt bryggeri. I sagde, I er fandme seje. Eller Wapti. Må jeg. God melodi. Don't stop me now. Du er i. Stop me now. Du er i. Don't stop me now. Du er i. Det skal da dig, som er forkert. Det var det godt. Det var det godt. Det var det godt. Ja. Det her, det er et tegn på, at du er rigtig fan. Ja. Du synes, den andre er røg og fed. Hvad sagde han? Jeg ved ikke, om man har krydset med klik. Jo, men er det ikke der, der siger det første ord? Replik. Nå ja, det er da rigtigt, ja. Det er fordi... Og hvis ikke... Så blev det mus op i hjørnet og klik. Det var en bier. Det er jo lige meget mus. Man muser ikke så der. Så der er den, der sidder med på hånden. Ja, men man flytter på. Man flytter alt. Ah,